Der er ingen tvivl om, at aktiviteter og fællesskaber ude i områderne er en del af løsningen på mere trivsel og sundhed for mange af de mennesker, der bor i vores afdelinger. Vores rolle som boligforening i den her sundhedsdagsorden kan jo have mange forskellige udtryk. Men noget af det, der er særligt vigtigt, det er vores mulighed for sådan at kunne styrke det sociale og fællesskabet ude i vores boligafdelinger. Vi har faktisk en del fællesskaber i AB Vejle. Vi har jo enormt mange ildsjæle rundt omkring i afdelingerne, som bruger rigtig meget tid på at lave aktiviteter, både for dem, der bor i afdelingen, men også for alle andre. For eksempel herude i Lodder by har vi et meget populært træværksted, som har kørt i mange år, og som drives blandt andet af en ildsjæl ved navn Bria, som ligger rigtig meget tid og kræfter i det her træværksted. Der er jo mange her i området, som måske går alene derhjemme og ikke har rigtig noget at give sig til i løbet af dagen. Så kan de jo komme herned. De kan få en kop kaffe, og de kan sidde og hygge sig lidt her, og så også få lov til at bruge deres hænder lidt. Ens tanker kommer måske væk fra de negative tanker, man har. Man har et øjeblik, hvor man har det lidt sjovt, og det gør jo, at man får det bedre, i hvert fald i det øjeblik. Og hvis man gør det tit, så tror jeg, det er rigtig godt for ens sundhed. Jeg synes, man oplever en stor glæde, når man kan hjælpe andre.